Godmorgen alle sammen og velkommen til endnu en bøf på tur, som i dag kører lidt ude på landet, som I nok kan se. Og ja, vi er sådan set på vej ud og kigge lidt på et sted, der hedder Kapselpladsen. Eller højst sandsynligt er blevet navndøbt, eller øgenavnegivet. Jeg har været derude en gang. Og jeg har nogle billeder og nogle optagelser, som jeg har taget og så videre derude. Men jeg er på vej ud for at få taget et nyt billede til min side herinde på Facebook. Har jeg lidt mere tid til at få filmet derude og sådan noget. I går der var jeg herude igen. Jeg var ude i går også for at få taget nogle billeder og få set i det hele taget bare for at få set hvad kapselpladsen overhovedet var for noget. Men der er skide flot derovre, altså det er simpelthen ikke til at stå for det der, altså kapselpladsen. Det er det ideelle sted, vil jeg også sige, for jer der ikke har lyst til at give noget for at komme på camping. Og det vil jeg også vise jer, når jeg kommer derned, at der er rent faktisk mulighed for at overnatte der fuldstændig gratis. Der er en lille lejr med 3 hytter, som man simpelthen kan slå sig ned i, når man har lyst. Det er måske ikke det ideelle sted at blive sådan over længere tid, men der er muligheder. I må selvfølgelig gøre nøjagtigt, som vi lyster det. Så, men det må vi se på, når vi når frem. Der er flot herude. Simpelthen rigtig pænt. Men ja, også en anden ting, som I nok kan kunne læse på på min Facebook-side. Det er, at fra den 1. december i år, der vil jeg forsøge mig frem med at køre videodagbog. Og det er simpelthen fordi jeg altid har drømt om at køre det. Det er ikke fordi jeg har sådan skide interessant liv, men jeg har sådan lidt lyst til at prøve at lave en videodagbog omkring mit liv og ligesom dele det meste af det og sådan noget. I starten vil der gå noget tid, inden jeg kan få nerverne så meget under kontrol, at jeg også vil have mulighed for at tage kameraet med ud, nu når jeg er ude og handle og sådan noget. Der vil lige gå noget tid med det. Fordi jeg tror ikke engang det er overhovedet. Altså, jeg ved ikke hvad deres politik er inden for sådan noget butikshalløj. Det har jeg ikke rigtig helt styr på. Men jeg ved at jeg vil i hvert fald dele mit liv fra med den 1. december og frem efter. Og så må vi så se efter jul, om det er noget jeg har lyst til at fortsætte med. Det eneste kræver for mit vedkommende om at fortsætte, det er selvfølgelig at I også viser interesse i at se dem. Wow. Og det er simpelthen det hele det kommer ind på. Er I interesseret i at følge mit liv? Jamen så med glæde, værsgo og se med. Nå, så må vi se om vi kan få taget vores nye bannerbillede til Facebook. Hvad satan er det der er deroppe? Er det fly eller hvad? Ja, det er et fly, okay. Vi er UFO'er.
Ja. Kæft, det er også lavflyvende, hva'? Helt vildt. Nå, nu er vi ved at nærme os. Vi nærmer os stedet med skridt. Jeg løber. Og jeg løber hurtigt. Jeg løber lige i øjeblikket 40 km/t. Nå. Vi huller lige vej her. Nå, så er vi her. Lige om lidt. Så tror jeg, vi kører ned og ser på... vi kører ned og ser på... Hvad hedder det derinde? På hytterne måske først, eller et eller andet. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Men åbenbart er det også et meget populært sted, sådan set. Der er sgu mange hernede. Vi tager lige og kigger ned og kigger på vandet først. Vandet er så pænt. Wow. Men for satan da. Hold nu kæft. Det skulle der være at køre efter. Nå, det var et lille kig på
udsigten, der var der. Så skal vi ind og kigge på inden den vælter. Så vi har noget at kigge, noget at bruge. Så. Men det er simpelthen her, I kan slå jer ned til hver en tid. Og så simpelthen bare slå lejr. Så det kunne I gøre om sommeren, eller ja, vinteren, hvis I har lyst til det. Så det er ikke så ringe da. Og hvor er det så hen? Jeg har sgu ikke adressen. Men vi kan lige prøve at se, hvad det hedder nu, når vi kommer herud. Så kan I selv slå det op på Google, og så... Nå, så må jeg lige finde ud af, hvad det hedder. Kapselpladsen. Det er, hvad jeg har fået at vide, det hedder. Men der er et skilt her, så må vi se. Primitiv lejrplads, offentlig adgang til Limfjorden. Der er der et... Hvis I slår færgehuset op, så ved I sgu nok, hvor det er henne. Færgehuset Vodskov. Det er et eller andet sted oppe ved Vodskov, for Limfjorden deroppe ved Vodskov. Men ja, slå færgehuset op, og så vil I kunne finde et eller andet. Kapselpladsen.
Altså kapsel, ligesom kapsel, hvad hedder det? Kapsler til øl og sodavand. Dejligt sted. Jeg synes i hvert fald, at det er et sted, der varmt kan anbefales. Jeg har faktisk stort set aldrig nogensinde, og det har jeg heller ikke. Jeg har aldrig nogensinde overnattet i de der hytter der. Nogensinde. Men jeg kan garantere, at det er helt klart en ting, jeg gerne vil på et senere tidspunkt. Enten så bliver det hytte, altså de der hytter der er gratis at bo i, eller også så bliver det campingplads. Men ligesom det ser ud lige nu, så er de hytter der altså helt klart på højdepunkt. Fordi for det første så er det gratis at slå sig ned der, men det er også, du kan sgu gå ned og fiske. Altså du kan gå ned og fange din aftensmad, og aftensmaden svømmer lige ude for din dør. Altså hvor lækkert kan det ikke lige være? Altså det er simpelthen utroligt. Alle tiders. Men det var sådan set det, jeg ville vise jer i dag. Det var kapselpladsen i nær Vester Hassing, Vodskov.